2 minutter. Max. Så vi skal ud og hente Buk lige om lidt. Så den åbenbart går igennem den, og så den ramt skovbunden, pilspidsen, så den slæbte pilen med, og så den smidt den 20 meter længere henne. Så der lå luminoppen der og lyste. Så vi ved jo udmærket godt, hvor den er løbet hen af de første 20 meter, så må vi så se derefter. Jeg prøver at følge med. Så er det skråt. Jeg synes også, det ligner lidt leverblod, det der. Men på pilen, der var der virkelig meget blod på. Rigtig meget rødt blod på. Så jeg synes ikke det, men det er også grøn baggrund, jo, så må vi se. Men hendes søster, hun er så ikke registreret. Men, hun ligger derhjemme med 4 valpe nu på, de bliver en uge i morgen. Okay. Så den næste generation er født. Ja. Ikke? Hun klarer det fint, hende der. Det er egentlig okay. Vi satser på det. Skal vi gå derud af? Ja, skal vi gå derud. Vi skal nok gå 5 minutter herfra. Heller ikke, men far, jeg henter drengene, så kom jeg. Godt, Stephanie. Ja, men du passer godt på Valdemar nu, ikke? Det er godt, du. Løvene har en på modsat side, og det er det nabo, jeg har kunnet fange. Okay. Så vi tager den bare herfra, og går lige over her, hvad de har lavet. Kan det være den? Det er det. Der må der være sovlejde i det. Er der sovlejde? Er det en, er der blod? Ja. Nej, det er ikke ret meget. Til endnu, hun bliver ved at køre rundt det samme sted, men jeg synes, vi burde kunne høre, hvis hun gød. Men hvis først... Nej, nu er hun ude på 160. Hvis først hun har fat i den, så siger den her bip. Og så stiller hunden sig op ad et træ. Nu er hun 200 meter væk. Nå, så går hun, så går det stærkt nu. Men nu kan hun vel følge den hele vejen, kan hun ikke? Formodentlig. Det, der er i, det er, at svejsen kan godt træffe og holde op, så hun begynder at have lidt svært ved at følge den. Men den er stresset nu, jo. Ja. Så hun skulle kunne følge stresssporet, ikke? Jo, det burde hun. Det burde hun. Men med din erfaring... Men det er, kun, det er så kun et spørgsmål om bukken er så dårlig, så den... Ja, ja. Altså, hvis den er så dårlig, så den sætter sig igen. Ja. Det er det, jamen, hvis den bliver ved og vil løbe,
at gøre ved. Ja, så mister vi den. Så kan det blive et problem, hvis ikke den vil sætte sig, og hun ikke kan komme op og kan løbe den op. Sådan set fint nok. Og den er sgu for høj, ved du hvad, den har lavet de nummer der, som du snakker om det? Ja, det har den. Den sidder, røget, den sidder lige lidt højt op. Tillykke med det. Ah, tillykke. Til dig også, det var hunden, der har gjort arbejde. ja. Siger det, så lykke det er til jo hunden jo. Ja, men det er det der. Lige nok. Fantastisk, mand. Det er en god bog, Dennis. Det er en flot bog, det er en rigtig flot bugbog, den der, hva'? Det er en rigtig flot bog. Jeg går jo også efter, altså jeg laver de andre gå efter hvad som helst, mine buejæger. Ja. Uheldigt altså, at den ikke bare lige klipper lidt af lungen, så havde den jo druknet sit eget for længe siden. Ja. 4 timer siden. Ja. Det gælder, hvad man kunne sige. Ja, den var jo frisk i sommer. Det er meget lille. Jeg kan i hvert fald en kop kaffe om ikke. Ja, jeg har en lille kontrakt, kører den op. Den bare kører jeg hjemme og har den. Jeg spiser lige rundt, der er en kop kaffe. Ja, men det er der også, det gør det også. Han har 2 kammerater, der nok får lov at komme herind, jeg tror, ikke? Gå jeg altså lige her, du. Ja, det kan jeg godt. Fantastisk oplevelse. Det er faktisk min største bueskudte buk indtil nu. Og det er rigtig mange år på banen, jeg har. Så jeg er en meget lykkelig mand. Vi var nervøs for, at den var løbet lang, og det havde den også. Den blev ramt, som jeg forklarede. Det er faktisk fint skud for stigen af, men den blev ramt et sted, hvor man hverken rammer hjerte eller lunge. Og så er den altså alligevel løbet en del. Men hunden fik den, og jeg er en meget lykkelig mand. Det er en rigtig, rigtig flot buk. Flot, regulær, symmetrisk seksender. Så den bliver halsmonteret og skal op i showroomet der, så det glæder jeg mig rigtig over. Fantastisk dag, nu er jeg glad. Så det er en stor oplevelse med buen. Jeg kan kun tale varmt for det. Jeg håber, vi bliver mange flere.